Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, og velkommen tilbage til endnu mere Watford karrieremode. Som I kan se på skærmen her, vi skal altså i gang igen. Efter 7 kampe har vi 9 point. Det tror det er 2 sejre, 3 uafgjorte og 2 nederlag. Det er kunne være bedre, kunne også være meget, meget værre faktisk. Det er fint nok i hvert fald indtil videre. Så, som I kan se her, er der lige nogle, et par få ting meget hurtigt, jeg lige vil nævne. Først og fremmest er der nogen af jer, der spørger, hvorfor lagger mit webcam? Det er fordi, at det webcam, jeg har, ikke er så vanvittigt igen. Altså det, ja, det jeg optager med, det var sådan ikke et billigt lidt, men det er jo ikke et rigtigt kamera, jeg sidder og optager med. Altså man kan ikke forvente, at det bare kan optage i fuld 60 fps og alt muligt sindssygt. Det kan det desværre ikke. Jeg køber, så snart jeg har pengene igen, så køber jeg et meget bedre kamera at optage med. Bare roligt, skal I se, det skal I slet ikke tænke på, men indtil videre, så er det her, det er man nøjes med. Så det, ja, det må I skulle leve med. For det andet, der er mange af jer, der sådan har spurgt til det der med, hvorfor jeg kun har 58 i vurdering der. Det er jo mega skidt, og ja, det er faktisk utrolig skidt. Men hvis problemet er, hvis jeg går ind og kigger her på altså de målsætninger, jeg har, hvis lige tager brænderne på en gang, så jeg også lige kan læse. Så kan I se, de ting, som vi skal overholde sådan mere eller mindre, det er at nå frem til åndedelsfinalen i FA Cup'en. Det kan vi ikke gøre så meget ved nu, altså vi ikke gået i gang med den nu, så hold stigningen i lønudgifter til spillere under 10%. Problemet ved den her, det er, at, og det synes jeg også er lidt en irriterende ting, at EA faktisk ikke har gjort noget ved, det er, at hvordan skal jeg kunne overholde den, når jeg fik spyttet ekstra penge i kassen til at starte med, altså da jeg lavede den her karriere her, så det er jo klart, så det er lidt svært for mig at holde stigningen i lønudgifter til under 10%, når jeg sådan ligesom har haft en hel masse andre penge at bruge af. Så det synes jeg faktisk vil være i hvert fald EA, der nok, I kommer nok ikke til at se den her video overhovedet, nogen af jer fra EA, men i hvert fald, hvis jeg skulle give et tip til EA, så skulle det være, at hvis man brugte det her, sådan man får lidt flere penge i kassen, det her boost, pengeboost, whatever det egentlig hedder, finansiel overtagning eller andet den stil, så skulle det være sådan, at jeg kunne få lov til at få lidt mere frie rammer med hensyn til at handle spillere. For eksempel så kunne man sige, hold stigningen til under 20% eller sådan noget for eksempel. Til gengæld skulle de så også have lidt højere forventninger til en. Så i stedet for at min målsætning for Premier League skulle være slut midt i tabellen, så skulle den være kvalificeret til Europa League eller sådan noget, hvis jeg forstår hvad jeg mener. Det synes jeg kunne være fedt, hvis de gjorde det sådan. Men det er i hvert fald altså det derfor, fordi jeg kan ikke rigtig nå at gennemføre den her. Den her ved jeg ikke hvorfor jeg ikke har fået. Den har jeg sådan set klaret. Men okay. Hvad hedder det, den her, ja selvfølgelig, den er vi i gang med, det kan vi ikke gøre så meget ved nu. Den her, selvfølgelig, det er det, jeg lige forklarede, det vil jeg ønske, at jeg har gjort noget ved, det har det desværre ikke. Og den her, den kommer også meget, meget, meget snart. Vi har i hvert fald en talentspejder ude, så den er i hvert fald også på vej til at blive klaret. Så ja, hvis vi bliver fyret for, at den må være, altså den er så lav, så må det være, som det er, men jeg kan ikke gøre så meget ved det, fordi, altså, jeg har gjort det, jeg kan gøre, basically. Men ja, nok snak, lad os bare komme direkte i gang med den første kamp i den episode. Og som I kan se her, så ser holdopstillingen således ud. Og den, ja, den ligner mere eller mindre noget af det, vi sådan plejer at køre med. JJ, Kvaratskhelia, Zuma, Holebas, Skrums, Mål. Ducouré får dog godt nok lov til at starte ind i stedet for, Berami. Kapu på den anden defensive midtbane. Lamella, Depay på kanterne, Pereira og Rashford op foran. Der er sådan en lille ting, der faktisk mange af jer, der sådan begyndte at skrive om, jeg kunne prøve at sætte sværhedsgraden ned, fordi det var lidt lille smule svært, lidt udfordret i hvert fald. Og jeg vil lige prøve i hvert fald først og fremmest at spille mod Middlesbrough her på professionel og se hvordan det kommer til at gå. Hvis det er alt for nemt, sætter han selvfølgelig op igen. Og så tror jeg, at hvis det er alt for nemt sådan her i hvert fald, så tror jeg, at jeg fremover kun kommer til at sætte den ned på professionel, når jeg møder sådan en større hold. Så det bliver sådan nogenlunde lige i hvert fald, hvis du tror, hvad jeg mener. Så ja, lad os bare komme direkte i gang. Sikke en aflevering, sikke et opspil, Marcus Rashford. Hvad er det for en afslutning? Tag med et opspil ellers. Sådan der, ud til Depay, han er helt fri ude på kanten. Masser af plads, dribler lidt ind i banen. Kommer faktisk ind til et skud, og gør det til 1-0 til os mod Middlesbrough. Så vigtigt det der, Depay får chancen for start den her gang, og skuffer altså ikke. Lækkert mål, lille ball roll ind i banen, og ja, wow, okay, der var ja, slet ikke nogen forspillere, der prøvede at takle ham overhovedet, og han gør det altså stensikkert 1-0 til os. Jørgens Bak til os, Pereira ud at tage det. Hvem har vi der? Rashford kommer stormende ind i bolden. Vi har den stadigvæk. Rashford igen. Lamella med bolden. Skyder på mål. Smækker den lige ind på Victor Valdes. Hold da kæft. Tæt på, vi gør det til 2-0 der i 2 omgange endda. Kom igen. Og så bliver der flottet til halvleg der. 1-0 til os.
meget, meget, meget sikkert, vi er fuldstændig dyr på en faktisk Mills Rijkaard. Den ene, jeg har ikke engang været i nærheden af vores mål på noget som helst tidspunkt. Vi kan lige se kampfaktoren engang. Stille og roligt, fuldt fortjent, vi fører 1-0. Burde faktisk have ført med mere end 1-0, men fint nok. Lad os løbe det til at kigge på nogle udskiftninger. Jeg ved i hvert fald, at Lamella allerede var meget træt. Jeg gider ikke at køre på ham mere end nødvendigt. Så lad os i stedet for tage Kishna ind. Jeg skal se, kan Kishna spille en plads? Ikke, det gør så meget. Han kan spille højre ving. Hvad kan Depay spille? Han kan spille, ja okay, kun venstre ving. Det er fint. Og nogen offensiv midt. Lad os prøve at tage Amrabat ind i stedet for Pereira. Og så lige beholde den sidste udskiftning. Sådan der. Så kan vi køre kontra. Amrabat finder Kishna, der er helt fri, masser af plads ned på den kant der, dribler ind i banen, lægger den over til venstre benet, og okay, hvad var okay, Rashford får mål, det er fuldt fortjent, først og fremmest lækkert af Rashford, har spillet en fantastisk kamp, og det er, ja, sikke en reaktion af Rashford, jeg styrede mig engang, jeg styrede Memphis der, men fint nok, lidt en skam, Kishna ikke får målet, men fuldstændig fortjent Rashford, der spillede fantastisk den her kamp her, får som sagt også et fortjent mål, 2-0 til os, og så burde kampen også være lukket. Godt spillet. Sådan der. Så Amrabat imellem. Igennem hedder det. Skal han få sit mål? Rammer stolpen Amrabat. Damn. Pisse uheldigt Amrabat ikke får målet der. Oh well. Sådan er det. 86 minutter spillet. Vi kan lige nå en sidste udskiftning hurtigt, tror jeg. Vi har ikke rigtig nogen specielle spillere, vi kan skifte ind. Måske bare en... Ja, det ved jeg ikke. En Kabul. En spiller, der ikke kommer til at spille så mange kampe for os. Den så kan lige godt lige få lidt spilletid hurtigt. Giv kamp og stille. Bare lige en lille pause. Så kan Middlesbrough lige pludselig komme igen. Og det der, det kom out of... Wow. Okay, det, okay, jeg må sige, fint spillet, men... Hvad har Gomes gang i? Okay, det er godt, at vi heldigvis fører stadig med et mål, og nok højst sikkert kører den her hjem, fordi hvis jeg havde tabt på det der, så var jeg blevet pænt pist. Og så bliver der altså fløjtet af lige bagefter. Fint, ærligt, vi holder det clean sheet, det havde vi fortænkt. Jeg tror, at det var faktisk Middlesbroughs eneste gang, de var i feltet overhovedet. Så vanvittigt. Og... ja, vi formår ikke rigtig at score vores chancer, men vi formår at gøre nok til at få de tre point i hvert fald. Så jeg kan ikke rigtig brokke mig, men det er bare irriterende stadigvæk, at 2-1, det ligner sådan, at vi måske lige har hævet kniven sejr hjem. Selvom vi faktisk har været altså, fuldt dominerende og skulle vundre sådan 3-4-0 eller sådan noget. Men okay, fair nok. Få en sejr, og det er det, der tæller. Well, vi fortsætter ind. Jeg tror lige, vi holder den lige på professionen lige en enkelt gang til. Bare lige for 100% sikkerhed i hvert fald. Vi kan se, at holdopstillingen er således faktisk næsten det samme som i sidste kamp. Jeg har lige sat Jammer ind i stedet for JJ, bare fordi jeg kan. Vi har Kirsten sådan faktisk som den eneste rigtige ændring på holdet, fordi han faktisk gjorde det super godt, efter han kom ind. Og gjorde langt mere end Lamella havde gjort i sådan løbet af hele kampen overhovedet. Så jeg tænker, han får chancen fra start nu her i hvert fald. Ser hvad han kan. Vi har selvfølgelig Rashford op foran igen. Ja, som sagt, holdet er, som det plejer at se ud. Udover det. Sådan der. Lækkert spillet af os. Hold kæft, et opspil. Ej, hvor er det lækkert. Jeg ved ikke, jeg spiller. Okay, to be fair. Jeg spiller på professionel. Det er ikke det sværeste. Og et eller andet sted, det er mod Swansea, så man kunne forvente, at vi vinder, men alligevel, det mål der er så lækkert at opspille. Fine, hurtige afleveringer, og Pereira er siddet fuldstændig fri. Gør det til 1-0 selvfølgelig. Skide nemt. Rigtig, rigtig, rigtig lækkert mål. Det må jeg sige. Fantastisk start. Nej. Oh my god. Pereira. En af vores bedste spillere i hvert fald, målscoren til 1-0 også, er blevet skadet. Oh my god. Well, og det er sådan, ja, dommeren stopper kampen midt i det hele, så det er højst sandsynligt en lidt større skade, det vil sige minimum en måneds tid, højst sandsynligt flere også. Nej, det magter jeg virkelig ikke, please. Oh well, vi har i mindste fine erstatninger for ham, men det er så surt det der. Det bliver spændende at se, hvor lang tid han er ude i hvert fald. Men ja, Amrabat kommer ind selvfølgelig i stedet for. Ikke at det er så slemt igen, for han er en fantastisk spiller stadigvæk. Men damn, det er virkelig en skam.
Så der er fint spillet, fint spillet. Depay finder Amrabat. Kan han komme udenom Fernandes? Han er i hvert fald hurtigere end ham. Fin lille finte ind i banen faktisk. Wow, lækkert lader Amrabat. Hold da kæft, Amrabat. Åh, vi er så tæt på at få fund på det med Depay også. Kom igen, vi har stadig bolden. Får et frispark. Nej, en lækker tur Amrabat fik taget til det. Det er så ærgerligt, vi ikke får sat et ordentligt, hvad kan man sige, afslutning, prikken om id på den tur der. Hold da kæft. Well, så bliver der fløjtet til halvleg lige bagefter. Og det er, ja, endnu en gang, fin halvleg, og vi fører et bøl, og det er sådan set fint nok, men vi burde stadig føre med mere, fordi det er os, der har hele spillet, eller det er dem, der har bolden, men altså, okay. Det er os, der har chancen, det er os, der er tæt på hele tiden, men fair nok. Lad os lige tjekke, er der noget specielt, vi kan lave nu, skiftet med. Jeg kan se, at Capu i hvert fald er lidt træt. Jeg vil ikke køre ham helt død, lad os bare sætte Beramin i stedet, for det passer mig fint. Vi har allerede brugt en udskiftning også tidligere i kampen, så jeg beholder faktisk bare lige den sidste udskiftning, jeg har tilbage nu her. Godt spillet, godt spillet. Amrabat, lækkert træk Amrabat, så er du igennem 1-1 versus målmanden, så skal den også lukkes. Ja tak Amrabat, så lækker et mål. Rigtig, rigtig, rigtig fin lader ham, den dribling jeg sætter for sig blandt af, og så er han fuldstændig frit igennem, og selvfølgelig så skuffer han ikke. Derfra målmanden får faktisk hænderne på, men Amrabats afslutning er for hård til, at han kan nå at puffe den væk. Og vi scorer altså til 2-0, og forhåbentlig har vi også lukket kampen med den her scoring nu. Og well, med en halv time tilbage, og også sådan sidder rimelig godt og grundigt på kampen, så kan vi lige så godt give lidt spilletid til sådan de spillere, der ikke kommer til at spille så meget. Som blandt andet er ham her, Okaka, vi sætter op i stedet for Rashford, der har gjort det okay den kamp. Jeg tror faktisk, det var ham, der lagde op til Perez mål, men ellers ikke har været så vanvittig igen. Så Okaka får lov til at spille den sidste halve time af kampen her. Og så bliver der altså fløjtet af her. 2-0 vinder vi over Swansea. Meget, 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 meget sikker sejr. De havde ikke en skid at byde på overhovedet Swansea. Og vi kan se på statsen også, at vi fik en der meget boldbesiddelsen trukket tilbage her i løbet af den halvleg. Så det var i hvert fald ganske, ganske fint. Rimelig, rimelig, rimelig fornuftig kamp af os. Pereira. Lad os se, hvor lang tid han er ude med skade. Pereira rammer bare var til de to målscorer der. Og det er også fint i hvert fald, at vi ved, at Amrabat er god nok til at kunne ligesom spille hans plads, men stadig, ja, lad os se, 3 måneder. Brækker langt, for helvede, den er ikke god, den er virkelig ikke god, og sikke en ærgerlig måde at slutte episoden af på, men fair nok, sådan er det, vi har ganske fine spillere, som sagt, i klubben til det stadigvæk. Næste kamp venter Crystal Palace i Capital One Cup'en, så det bliver altså spændende at se, hvad det bliver til der. Men for nu, så er der altså ikke mere at komme efter i den her video her. 2 sejre blev det altså til her, og jeg tror også, at det er godt og grundigt, vi kan se nu, vi skal holde den på verdensklasse, når jeg spiller mod sådan dårligere hold, om man vil. Og så måske prøve at sætte ned professionelt, når jeg spiller mod sådan noget som Arsenal, Chelsea, United og alt sådan noget der i hvert fald. Men når det er sådan mod Swansea og Middlesbrough, som for eksempel her, man ser sådan mere eller mindre er faktisk er i fuldstændig kontrol over kampen, det hele i løbet af samtlige 90 minutter, så tror jeg godt, vi kan tillade os at sætte den op på verdensklasse igen. Så det gør jeg i hvert fald fremover, som sagt, mod mindre hold. Men ja, det var altså det for den her episode her. 2 sejre, som sagt, blev det til rigtig, rigtig, rigtig lækkert og fint, at vi kommer tilbage på med god manier i hvert fald. Lidt ærgerligt omkring Paris-skade, men sådan er det. Jeg håber i hvert fald til alle jer, der har ventet på den her serie, kom tilbage i lang tid. Jeg håber selvfølgelig, at I har nyt videoen som altid. Tusind tak, fordi at I endnu en gang klikker ind på videoen. Det er virkelig, virkelig fedt at se. Så ja, hvis I er nyt videoen, så glem selvfølgelig ikke også at smide et like på den. Hvis I er ny på kanalen, så kan I selvfølgelig gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og for sidste gang, tusind mange gange tak, fordi at I er med alle sammen. Og vi ses!